Satan. Ja, det klipper ud. Nej, det gør det. Altså, nu har jeg jo ikke været i seng med jer alle sammen. Chili-quiz. Jamen, hvad er det for nogle spørgsmål? Det skulle da fede spørgsmål. Så er der quiz med Frederik Vass. Bla, bla, bla. Min søde bare kæreste, som er så godhjertet, tror hun lidt. Det skal jeg efter. Hvem i det der rum er det, der står på kortet? Jeg er ikke et fucking svin. Du er fucking svin. Gik Snake ikke. Velkommen til mere sniksnak. Uden den røde tråd. Det er mere sniksnak. Nu med et bud på bordet. Det går den ved. Den ledning. Tror man bruger man det, den ledning? Du kan det. Nej, bruger man det ikke. Kan det. Velkommen til anden afsnit af sæson 2. Nu med mere røde tråd. Røde tråd. Satan. Ja, det klipper ud. Nej, det gør det ikke. Det er det her. Ja. Det laver vores enkelte mistakes. Der kommer sådan 40 minutter highlight tape, hvis de spår. Det vil jeg gøre med sig. Følg os på YouTube. Men Frederik, hvad er introen for i dag? Den er vi i gang med. Den er vi i gang med. Igen, der er en for i dag. Men vi har intro, så har jeg en lille quiz. Så har vi et nyt spil. Teaser. Mere om det senere. Tilbage. Har vi mere intro? Eller et quiz? Nej, det er godt, dreng. Ja, fint. det er så fint. Ah, så fint. Jeg tror, det skal være en hyggelig dag, men Tobi han har en anden plan. Jeg har sådan en god plan. Ovenpå. Måske det dummeste, du har sagt i år. Okay. Jeg vil hjem. Husk ham. Jeg bider ham. Så hvad bider ham? Når han siger dumme ting, må han gerne bides. Prøv vi ansætte der. Ja. Jeg tror, du siger noget fedt i din film. Nej, ovenpå. Den er ovenpå. Det er du ikke. Det er nogen båd. Hvad med en ubåd? Der er også bare sundt ubåd. Nej, det er ikke sådan. Kan vi starte quiz? Ja. Quiz-tjek. 1, 2, 3. Så er der quiz med Frederik Vass. Bla, bla, bla. Det er bare som hvis man skal tage til Brave eller et eller andet. Så er der quiz. Yes. Yes. Så det er quiz til med scooter. Scooter. Hvad handler det om? Ja, hvad skal ske? Har du nogen bud? Chili-quiz. Det var vi sådan lige nået fik set op her på det vil jeg ønske, det handlede om. halvanden minut. Det var altså fedt. Ariali-quiz. En Kia-quiz. Lamin-quiz. Det er ikke musik, for fanden. Skoda. Ja, Skoda-quiz. jeg har lavet en quiz om Skoda, ja. Forskellige Skoda. Hvor langt kører en Skoda Octavia ved 1,3 på liter? Det handler selvfølgelig om vores hud. Mange år. Okay. Det er ikke lige så hype. Ja, det er fedt. Det er sådan noget at være Skoda-quiz. Det må være næste gang. Ej, langt over kan jeg også et eller andet. Efter Chili-quiz. Jeg skal lige sige, at jeg er den eneste, der ikke var opvokset her. Det er ikke givet for mig. Du har været i langt over. Stadig været der meget. Ja. Skoda. Og så at sige, nogle af tingene, det hjælper ikke, at du har brugt det for det. Okay, godt. Ja, nogle ting, der gør. Hvad er ikke Langå? Hvad er ikke i Langå? Det er en lang liste. Lille hav. Det ved jeg. Hvad ved du, hvad er? Chili. Det er heller ikke langt. Hold nu kæft, Chili. Åh, helvede. Hvem er der på? Der er den der Lars Inderhold. Bor den ikke langt over? Eller kommer der langt over? Nej, det er Den her, så er det jo. Nej, det er et eller andet... Der var ham der, Melodikompagni-sangeren. Om det er en sangerinde? Der var ham der, ja, det er rigtigt. Der er en eller anden dame, som er inde, der bor. Hvad fanden var det for? Nok ikke så særligt. Og der kan se en fra Paradise Hotel. Frank Stage? Jeg var ikke ham, jeg tænkte på. Frank Vers igen. Fra Paradise Hotel. Der var ham der. Bor nede ved sådan en kår. Okay. Det er da vildt. Der er en fra, når det er sjovt. Jeg har heller ikke set det. Der var en, Nej, det ved jeg snakker om. Det ved jeg ikke. Skrålet. Så er ikke Christoffer. Nå, Chris. Jeg tænker, det er en forkortelse, eller? Christoffer. Fuck. Det er så meget vildt på navn. Ham der sang Vikingen fra Langå, det var ham der Jonas Rode der Rasmussen. Har du til? Har du billeder? Ja, det er et billede, der er ham der. Kan du se? Ja, for Han langt sang den der viking-sang. Ja. Der var med i Melodikompagni-finalen. Ja. Det er rigtig sagt. Ja. Eurovision. Sindssygt.
Langåen er map. Bare ligesom også. Ja. Vi bor også ved siden af Danmarks største længste å. Bare snart kan det. Fun fact! Nå, er du klar nu? Ja. Det var lige... Alle tog ender langt. Det er nogensinde. Så jeg kan nu have sagt før. Ja. Jeg har sagt det rigtig mange. Ja. Hvis alle tog ender i langt, hvordan er du så formået at køre for langt? Altså, alle tog fra biler. Det var ikke det, du sagde. Det var det, du sagde. Du sagde, de ender i langt. Men jeg kan godt sige, at det er faktisk lidt sådan. Nej, det kan man ikke. Nej, det kan man Men det kan du godt, fordi fordi... jeg mener, at alle på en eller anden måde ender i langt. For biler. For eksempel. Hvis man stopper en lang år, altså hvis der er stoppet en lang år, så ender man også langt. Nej, jo, hvis man med det tog. Nej, så hvis du bliver siddende, så ender du ikke langt. Nej. Altså, ja, hvis det ender i Langå, så er det slutstationen. Så det behøver det på den måde ikke være, fordi der både ender som at det slutter, men det også bare ender som at man er der. Altså snakker vi bare for hvis det her det starter, hvad er det her over så? Det er enden i den måde, altså, men der er også en anden, måde, som enden betyder. Så alle veje fører ikke rum, alle veje ender i rum. Ja, præcis. På et tidspunkt ender alle veje. Men det ender så i Langå. Man kan godt sige, at folk ting, man ender i. Ja, det kan man godt, men det er fordi der er både et slutning på noget, og så er der også bare, at man er der. Det hedder også bare... Så man kan også sige, at alle tog starter i Langå. Det er rigtigt. Det er rigtigt, fordi... det er fordi, man kan både starte op fra helt begyndelsen, men man kan også bare starte op for at stå stille. Så starter man også op. Ja. Alle fly lander i Langå. Nej, det er fandme vanvittigt sagt, det der hos. Alle fly flyver over Langå. Altså, hvis der er fly, der lander... Så ender de også i Langå. Så ender de også i Langå. Hvis der er fly, der lander i Langå, så er det et problem. Kæmpe. Apropos problemer, vi skal i gang med en liste. Nå. Det var Rich. Spørgsmål nummer 1. Hvad er postnummeret i Langå? Nemt. Ja. Der skal til at skrive ned igen. Nå, det bestemmer det. Ja, fordi hvor tænker det. Nå. Jeg har ingen idé. Gå ind i dine ændringer, Mås. Nå, fanden har jeg nogensinde brugt postnummeret i Langå? Hvor skal du sende dig det til? Har du ikke skrevet skolesituationen på Maps? Står der det til? Jeg har haft en skolebus, den kørte fra det ene sted, og så sluttede den i Langå. Du har ikke været der. Alle skolebusser ender i Langå. Du har ikke været der siden, eller? Lige skulle have spurgt selvfølgelig ikke til det. Nej, ja, det kører der til. Kender godt mig. Eller tager jeg bare toget. Så ender der. Ja. Jeg skrev 88-60. Det var vanvittigt tæt på. Nu er det ikke for at være på tværs med 88-70. Bare ikke så fra det. Nå, det er fordi, den havde slået mikrofonen til. Prøv at være det, jeg kan se. Vanvittigt tæt på. Hallo? Ja, det virker. Hvordan står det? Det er de der kommunersprung. Når man ser det der. Hvad er 88-60? Det er Anders. Nej, Anders det er 89. Det er nok en eller anden lille SB. Der er ikke noget, der hedder 88. Det er i Langå Kommune. Det er der ikke noget, der hedder. Det er Rasmus. Ifølge langåguiden.dk, hvad er indbyggertallet i Langå i 2023? Tætteste svar for det. Hvad kunne? Så, jeg er så. Så vi regner. Ja, tæller lige huset. Så er der en. Hvis jeg boede i Langå, det var 1. Så var der i hvert fald mere end 2. Jeg kan godt, det er over 100, kan jeg godt gøre det. Ja. Jeg tænker godt. Ja. Så starter vi med. 7.400 år. Ja, der er plads til forbedring. Men jeg siger, du må have sagt 15.000. Ja. Altså 1.200. Ja, men så venter det ikke. Det er 2800. Ja, 5.000 var nok bare 5.000. Ja, jeg sagde ikke bare. Altså så har du fået den. Det havde du. Nå. Spørgsmål nummer 3. Hvilket år blev jernbanebroen sprunget i luften af modstandsfolk? Som jo menes at være en del af den krig. Det er jo faktisk på lige fod med at løse Enigma. Det er faktisk på lige fod der. Lige før. Ej, måske faktisk næsten sige, at jernbanebroen er bedre. Ja. Det er større betydning. Altså, tal det på en... Jeg siger jeg svarer en mere, end jeg tror det er. Så er du flere. Hvis det er rigtigt, så ja. Så tager det lov. Så starter vi med dig. Lidt før. 1943. Men 2. Point til os. Yes! Nej! Jeg vidste, det var fuldt. Ja, ikke i lange genser. Stærk også. Du får en film om det. Ligesom det stedet. Ja. Det er jo bare så svært. Du kan lave den. Så jeg vil spille også. Du kan lave den. Det skal nye lange genser. Snæk, der står nede på jernbanegården.
Det sprang i luften. Alle tog ender her. Derfor springer vi i jernbanebroen. Det var smart. Der er store en moske gærgen. Yes. Der Der er jernbanebroen også i Kabum. Der skal boom. Jeg kan godt høre, at vi har haft det lige til Ja, oui. Nej. Nå. Hvor mange større byer er der i kommunen i Langå? 1 point ekstra. Altså for hver by, man kan nævne. Skal vi nævne det? Vi skal sige, hvor mange... Ja. Vi skal sige, hvor mange byer, og så hvis I kan nævne dem også, så får vi det. Jeg får en by. Ja. Det vil sige, at jeg synes, skuffet, hvis I ikke kan sige en ene. Hvorfor? Det køber jeg ikke. Nu ser jeg, hvordan tænker det. Nu er lige hvor grænsen går. Det er faktisk noget. Ja. Det er også. Ja. Hvad er de til, det kan man sige? Det er nok måske. Det er tiden gået. Ja. Jeg har sagt 4. Ja. Jeg har sagt Randers, Hadsten og Bjergbro. Og jeg kan ikke komme i tanke om den sidste. Så er der 1 point til vores. Ja, jeg har sagt 5. Og jeg har sagt Hornbæk, Snævndrup, Randers, som bor på Lavdal. Så er der sådan det er bare for at sige. Nå, var det større by? Ja. Byer, der er større end Langå. Ja, det kan jeg ikke lide. Jeg tænker bare på byer lige på. Det er Randers. For jeg rigtig hvis jeg gætter rigtigt, men ikke har svar på alle. Det er rigtig antal. Ja. Så siger jeg, der er 4 byer, så. Jeg har sagt Randers, Haderup og Assentoft. Ja, 2 point til dig. Ja, Assentoft. Ja, det er kun Assentoft og Randers, så der er kun 2 point. Ja, fordi jeg tænker, at det er Assentoft. Jeg er lidt i tvivl om, hvem var ude i Nordkysten. Så kommer der noget for det lokale. Det kan vi. I bil, hvor langt er der fra campingpladsen til skolen? Kilometer. Det er bedst for mig. Det tætteste svar får 1. Campingpladsen, den lå dernede på hele måde. Ja, det er nok ret. Ja. Hvor snakker vi skolen? Når jeg kom til skole, så kørte jeg jo forbi skolen og op til halv. Op til halv. Ja, hvor er skolen er? Fordi hvis det er den første campingplads, der var der også fysiskure lige nu. Så det var, så der var i hvert fald bedst over det. Der er... Runde kilometertal eller 100 meter. Er det ikke sådan noget kommental? Korrigersjø. Ja, så. Det er lige omkring busstopstedet, at du starter på. Det er henne. Så det er sådan forbi selve skolen. Så. Ja, jeg tænker over det på. Kom mig, skal jeg bare. Ja. Og så tegner over. Vi har den i hovedet. Det er stærkt. Det er 30.000. Det er fedt. Det virker. Jeg nu får en tid til at spise det færdigt. Det er fandme spændende. Lige også en bil. Det var, fordi jeg har jo fornemmelsen af campingpladsen nede ad den der lange vej, hvor halv fodboldbaner det var. Nede i bunden af der. Ja. Ikke? Det er forkert. Ja, det er sådan midt på. Altså hvis det er fodboldbanen her, og det er hernede. God podcast. Så ja, det er rigtig god. Du kan også i stedet for at tage Camilla, så kunne du tage ø. Ja. Det er faktisk helt Det kommer der også godt. Ja, for jeg kan tage en fest med Camilla, der var hele vejen på den der lange vej. Jeg kan ikke lige se, det var til nytår, det var der, hvor vi kom forbi. Ja, men der var der en, der lagde en lort i køkkenet. Det kan jeg ikke. Var det ikke til nytår? Jeg ved ikke helt. Var der en, der lagde en lort i køkkenet? Var det ikke til nytår? Nej, det var forgår. Jo. Var det? Det var der, hvor det kastet op. Og en af dem. Ja, sådan en kommode. Jamen, det tror jeg også, og det var nok dig. Nej, jeg kan sikkert over det. Jeg kan godt forstå, at en af dem er kastet op. Men der var der, hvor der bare lå en lort i køkkenet. Det kan sgu ikke. Nu tænker jeg tilbage, jeg havde dyr.
Nå, hvad ved det? Det er jo meget, jeg har sådan en. Jeg har Ja, med lap. Nå, det billede kan jeg godt huske. Nå, ja, jeg har... Nu vil jeg gerne... Jeg vil lige se, hvilken starten af den der... Det her. Det er campingpladsen. Det er campingpladsen. Det er campingpladsen. Lidt på hovedet. Ja. Det er campingpladsen her. Så kører du op ad vejen. Så er boldpladsen de her. Så kører du over broen. Og så kører du op ad den der lille vej. Hvor Frederik Bangen boede. Så kører op. Så er du på den lange vej. Men vi tanken kører sådan. Hænger hen. Men du skal ikke tage den. Du skal til skolen. Ja. Du skal ikke dreje til sidst. Nu var det ikke. Jeg holder mig på mit. Som er? Jeg har 2. Jeg holder mig på mit 2 kilometer? Nej, jeg har 2 bud. Jeg tror, jeg går med det kort. Ja. Der er 2,7 kilometer. Okay. Jeg siger 2. Jeg siger 3 kilometer. Jeg har sagt 3,8. Ja, så bliver det mod. Yes! Nej! 2,3. Stærkt. Så kan du også tegne bongen frem igen, Mås. Ja! Nu skal du fortælle mig, hvor langt der er fra hallen til legepladsen til søen. Jamen, hvad er det for et spørgsmål? Det skulle da fede spørgsmål. Altså om det Tobias, eller? Ja. Med fodboldmålen. Der er kortere. Ja, det har du ret i. Og hvor langt var der ned til? Ja, det tror jeg nødt. Ja. 2,3. Jeg har et bud. Hvor langt kortere, altså? Langt kortere. Det var heldigt. Snake Special. Jeg spiser, hvor langt var der ikke på vej til skole? 7 kilometer. Det tror jeg så. Så er du i hvert fald kørt forkert. I snevær var jeg ikke spist. I snevær 5. Vi var kørt over mange. Så er der kortere. Det ved jeg ikke. Jamen, hvis du skal til legepladsen, så skal du jo hen til legepladsen. Hvis du kører ind mod toget, så skal du ikke hen til legepladsen. Der lukker af, så du skal faktisk udenom. Det skiller hvad som helst. Det er hvis man kører derhen. Ja. Der er jo indtastet i maps. Så skal du ned for den eneste parkeringsplads, den hele vejen ned. Skal om bag blokken. Ja. Så skal du i rundkørsel, når du kommer op der, hvor du kører af. Ja, jeg har det. Ja, det er samme målstokforhold, jo. Det tror jeg ikke helt, Arne. Det ser lidt længere ud, den her. Hvor langt er det, Tobias? I griner af det, I vil, hvad han fik før. Ja, jeg ved det godt. Jeg siger 1,28. Okay, så 1,3. Nej, 1,28. Det er med 1. Kom og tage god svaret. Det er 1,3. Jeg har sagt 1,9. Jeg har sagt 2,9. Så er der jo. Hvad siger du? 1,9, sagde du? Ja. Og du siger 1,3? Ja. Så er I lige taget på, for der er 1,6. Kan vi få... Så vandt jeg jo! Nej. Der var længere fra. Ja, det der må rundt op. Ja, det får jeg ikke. Der blev rundt op. Nej. Så får vi... Der var et point. Ved du hvad? Så bliver han reddet. Fordi så skal i min hoved, der skal tage igen de der små veje og sådan noget, tror jeg, at jeg er Du laver i hvert fald meget. Jeg starter med at sige 1,7. Til at starte på, der sagde jeg faktisk også 1,5, fordi jeg tænkte, op ad vejen, så til Tobi, og så den vej ud. Nå, lykke med. Ja, det ved jeg. Du har lyst med. Jeg var aldrig. Det er jo så ikke sådan. Nej. Kæmpe stor hvid løgn, der lige sidder der. Ja, og løber rundt om søen, jeg ved ikke, hvor fucking mange gange. Men jeg løber ikke fra skolen rundt om søen. Så der går der noget. Spørgsmål nummer 7. Ifølge Langergaard, hvilket år bliver en lang uge først nævnt i historiebøgerne? 1145, 1245, 1345 eller... Jeg har ingen anelse. Nej. Skal jeg råde? Ja. Det har jeg også. Hvorfor skal I tegne? Du vil tegne en tidslinje. Ja. Så bliver I født i orm. Og navnet bliver hjælp. Der er sprængt broen i luft. Det er for langt frem. Ja, det er lidt før, det kan jeg godt sige. Gik vi væk fra Esotroen. Kom med... Hvad var vandmuligheden? 1145, 1245, 1345 og 14. Altså, jeg er langt fra. Jeg har jo hørt, der var Du har skrevet Jeg kan lige få dem igen. 11, 45, 12, 45, 13, 45 og 14. Ja, det siger så. Ja, det er også. Ja, især fordi jeg har jeg siger Snake. 13. Ja, 14. 12. Point til Snake. Så kan jeg sige. Så er jeg jo nødt til at lave triple point, hvis det er spørgsmål. Hvor Snake ikke er sikker. Det bliver bare røvret. Som du kan lide. Skal I fortælle mig, hvilket århundrede Langå Kirke er bygget? For der er muligheder. helvede. Der er muligheder. Er det? Det er også. Så er der ikke 3, så er der 3 point. Så er 5 point. 5 point til det. Det er ikke rigtig noget, men ja. Nej, det gør det.
Og tættest på vinder. Ja, det kan jeg godt sige. Hvornår fuck blev kirke bygget? Det gjorde de vel efter Jesus Kristus. Altså, den giver dig. Det tror jeg også, du har det. Det er korrekt. Jeg har den. Jeg har ikke så skrevet noget. Husk, det er det. Plejer jo højst. Og det var 100, jeg skrev. Ja, nu skal jeg lige tænke mig om. Det er 5 svar, jeg kommer med her. jeg sidder og tænker, ja, men Danmark har altid været kristne. Der skal jeg... jo. Hvad sagde du? 200 år før Og 824. Ja, okay. Det kan jo også være, at du har automatisk system. Og det tager på hvad, ikke? Der findes jo modsvar. Har du svar så, mor? Ja. Hvad så? Over 1100. Ja. 1800. 1800. Ja. 1500. Tillykke, Mås! Ja! Nej, hvad? 1200. Hold kæft. Nej. Så vinder jeg. Ja, nu var der lige skrevet 5. Det er godt. Du vinder jeg. Shit. Der er ikke for langt over, vi når. Tillykke os. Jeg skulle have fuldt hans Google Maps-tegninger nedover. Ja, det skulle jeg bare. Det sagde han også styr på det. Ja, det har han. Så er vi lidt klogere på vores hul. Det synes jeg så overhovedet ikke. Ja, det er ikke, der er ikke, hvornår vi ikke er bygget nu. Hvornår var det? Det var det 12. århundrede. Jo, det 12. århundrede. Du var bare tættest på. Det er faktisk sjovt, at sige det, fordi jeg var ret sikker på Wikipedia, stod der det 11. århundrede, men så fandt jeg en eller anden hjemmeside om kirker, hvor der stod det 12. århundrede. Den er lige midt imellem. Det er nok færdigbygget. Ja, det kan være. Det har taget 100 år. Ja, det er jo ikke hvornår det er rigtigt. Stop med at sige det. Det er 11. århundrede. Tillykke med det, Mås. Du er den mest rigtig lange borger her. Så jeg vil sige, det er ufortjent. Jeg vil sige, skælde i 7. Og kende kirke. Ja, det vil jeg sige. Kendt i kirke. Jeg er faktisk fint med kirke. Snakker med det også. LSD. Ja. Det er ikke konfirmationsforberedet. Ja. Det var jeg jo. Og jeg er jo fucking også i sådan en anden teater, mand. Du var ikke med til... Det er jo sent hver tirsdag. Det var plads, fordi efter det havde været til præsteforberedet. Det er altid 10 timer eller sådan noget. Ja, så købte vi altid ned og købte chips. Det tog en god time overladet. Jeg havde altid mega mange snacks med noget, så med den. Det sagde bare alt om småsød. Jeg kan godt huske, at det var mindre, så de der sygepladser, jeg skulle gøre det. Nå! De mindre, der Ja. var jo stadig kommet noget mindre. Jeg husker, vi kunne det ikke godt. Ja. Det var det samme tidspunkt, hvor vi ikke må gå over halv og købe frokost og sådan noget. Vi skal ikke forlade skolen rundt. Men når vi skulle lege snibboldkage, så skulle der være halv. Det er også så må vi ikke lege med sådan jeg synes, det er dumt ikke, men det er fordi, de vil sende det der en båd. Ja, det kunne være. Men det er ikke også vores forgang, der skulle åbne båd. Jo, der var det i 6. eller sådan noget, vi havde den, tror jeg. Ja, og vi fik pizzasnegle og sådan noget over på plejehjem. Jo. Ja, det var plejehjem. Det var der, de lavede det, hvis du havde madordning, så var der mad. Det tror jeg var sikkert lidt. Du skal snart. Jeg havde altid mad. Jeg havde altid. Du kom lidt. Hvad havde du? Der er ikke noget værre i mit hoved. Og den er bare hele min folkeskoletid også. Efter det, der er noget værre madpakke. Og der er ikke noget værre madpakke. Man finder en madpakke, der er lagt i køleskabet, og små aften før, og så er det lagt i en varm skoletaske, og så må der jo en skoletaske, og så tager du op til frokost 4 timer senere. Men de får svar på sindssygt godt af det. Alle de bakterier, der kan hente klasse. Jeg kan ikke huske, at jeg har brugt det. Jeg tror, det er fordi, inden jeg kom til langt, der gik på lav der, og der havde de også madordning. Men der var altid nogle af de der idioter, som det værste, klap med kralmad. Ja, det er så Det er så også sindssygt. Det kunne jeg sagt, når de havde lige nu. Du var også lækker. Det var sindssygt at tage sådan noget. Ja, det gør man bare ikke. Ja, ikke for alle andre. Madpakke hamburger eller lån. Det tager bare så meget tid og energi. Hamburger er dejligt neutralt. Ja, jeg gider det ikke. Du har heller ikke madpakke med, hvis du skal ud og lave et eller andet på arbejde. Overhovedet. Så er det også frokost. Når man også penge. Money. Penge. Jeg havde sådan en fast rutine, når jeg var til Nord, der blev udlånt til Team der Skalborg. Og Skalborg? Fuck, er Skalborg? Skalborg, det er lige ude for Aalborg. What? Kan du ikke bare sige Aalborg Storscenter ligger i Skalborg. Og så er faktisk sjovt lille fakt, det er, at det er en af de eneste steder i Danmark, der ligger i Subway. Det var for Subway er plads. Det var altså faktisk den eneste gang, jeg har været Subway i Danmark. Det var faktisk også. Det var det, han siger? Nej, det var ikke den. Det var ikke Nej, de har nemlig i Aalborg Storcenter, og så havde de en inde i gågaden. Ja, det var den. Det var faktisk ret lækkert.
Du har jo ikke sådan nede på strøget der. Og det er sådan ikke... Så er det efter... Det er sådan ikke Nordsvig, du har. Jeg tror. Nej, jeg synes ikke, det er sådan noget. Jeg synes ikke, det kan være det segment, vi skal have næste gang. Fastfood-kæder, som ikke er den. Ja. Så er der som Taco Bell. Jeg ved ikke, hvad det var, hvis jeg havde Taco Bell. Nej, det var faktisk rimelig godt. Ja. Altså, Five Guys. Five Guys er også fucking lækker. Men det var den der klassiske, ikke? Hvorfor er det, kun har Burger King, McDonald's og Sunset? Sunset er det. Ja, stadig Burger King og Sunset. Men hvorfor har vi kun de tre, og hvorfor er det alle sammen burger? Jamen, det er sjovt, vi havde Domino's, men Domino's skulle køre rundt. Det blev lukket ned i lort. Pizza Hut. Det var også fordi, de genbrugte deres råvarer. Ja, det var så. Og lige selv beskyldt os. Jeg er ikke stolt af at have arbejdet. Det var moment, og så vi bare har lagt en lidt fryserum i 6 måneder. Lækkert. Jeg skal kun få pizza Hut 1, altså. Vi var derinde. Det var røv. Ja, det var dyrt. Det bedste, du kunne få, dengang jeg arbejdede, det var jo dengang, det var Domino's ejet. Så det kommer jeg nu kommer til at sige mig lidt. Så det der åbnede efter det rebrandede, det var jo ikke Domino's, det var bare en franchise, de var den. Dengang det var Domino's ejet, der havde de jo altså mange af tingene, som Domino's i USA havde. Og der kunne du få en thin crust pizza. Det var altså ligesom sådan tortilla, kæmpe tortilla, som kørte igennem. Og det bedste du kunne få, det var, at du fik sådan en tynd bund, og så den der hed New York med løg. Det var skinke og bacon. Jeg skal ikke have deres bøger. Nej, jeg havde sådan lidt løgn af. Og så døbt, fordi den der thin crust var så sprød. Det var helt genialt. Det var meget. Nå, bare sådan, prøv at tænke på, hvad du kan ikke chips eller? Fuck, snakker du? Det er jo sprødt. Ja. Så generelt kan jeg ikke. Men prøv at tænke på, hvor mange amerikanske food chains, de har over i USA, ikke? Der er sådan Wendy's og Popeyes og alt sådan noget. Popeyes. Chipotle også. Chipotle. Ja, Chipotle. Så også lidt flere mennesker. Ja, men stadigvæk, hvorfor er det kun derovre? Altså, Taco Bell er sådan relativt mange lande og sådan noget, men Wendy's, jeg har aldrig set Wendy's. Penge, og lavet med McDonald's og Burger King, så er det meget, så er det ikke det penge værd at investere i Danmark. Jeg synes, det er vildt i forhold til, at Danmark, de æder faktisk meget. I forhold til, hvor mange pizzerier og sådan noget. Altså, ja, i forhold til, ja. Altså, ærligt, jeg har en historie med McDonald's. Jeg er så træt af McDonald's. Det er lækkert. Jeg er så træt af det. Jeg var på McDonald's her i Sverige til siden her i Randers. Så altså, hvis jeg køber McDonald's, så skal jeg have enten en homestyle med kylling og bacon, eller så skal jeg have en Big Tasty bacon. Big Tasty. Ja, Big Tasty bacon er den bedste burger, der nogensinde er. Ja, det er også udtryk. Og hvis jeg er rigtig regular cheeseburger. Og kæft af. Ja, det er Big Mac er også en klassiker for mig. Men så kommer jeg til, jeg kan ikke huske på formen, jeg havde virkelig bare McDonald's burger, og så kører jeg forbi den her nede i Randers by, og siger, jeg vil gerne have en Big Tasty bacon. Så siger jeg, det kan du ikke få. Det kan jeg ikke få. Så spørger jeg, hvorfor? Jamen, de har ikke noget bacon. Så vil jeg gerne have en Big Tasty uden bacon. Det må de ikke, fordi det hedder en Big Tasty bacon. Så kan du få en Tasty Cheese, der er samme sovs. Det var ikke det samme. Nej, men så spørger jeg så bare Flabelsen, hvad kan I lave af ting? Jamen, de kan lave cheeseburger, og de kan lave ting, som ikke indeholder bacon. Cheeseburger, ja. Efter jeg var kørt og holder i vinduet, så ser jeg deres det her skærm. Så det er bare over halvdelen af alle deres ting. Du vil ikke engang lave en homestyle med kylling bacon, bare med kylling. Og det har jeg endda bestilt før, hvor jeg ikke vil have der bacon, fordi jeg synes, det er ikke ligesom ude på Sunset. Sunset bacon er ret lækker, fordi de steger det jo så. De steger selv, og det er sådan noget ret tyk skiver, det her. Der er sådan noget, jeg har lavet det ligge og stege for længe. Så nogle gange synes jeg det. Jeg tror, de bare får det færdigt. Det var det i hvert fald på. Så det er dumt. Men hvorfor giv mig et grundlag til, hvorfor man ikke kan bestille en burger uden bacon, bare fordi I ikke har bacon? Så er det en kontrakt. Ja, det er branden for, at de ikke kan sælge noget som... Ærligt, hvis man er muslim og ikke spiser svinekød, fuld respekt for, at man ikke gør det. Hvorfor vil jeg ikke kunne gå op og bestille en Big Tasty bacon uden bacon? Det er det samme. Hvis jeg kommer hen til McDonald's og siger, at jeg vil gerne have Big Tasty bacon uden bacon, fordi jeg spiser svin. Det siger de. Få en Tasty Cheese. Få en Tasty Cheese. 5 kroner pris. Cheese, den er stedet lidt. Hvad koster det? Cheeseburger koster det ikke som 17 kroner nu eller sådan noget? For meget. 5 måske. Hey, tåbeligt. Det er stadig penge værd. Helt enig. Jamen, så har vi styr på det. Så konklusionen er, at vi skal have fucking flere fede... Man burde tage mere på sådan. Det er... Nej, og det skal jeg fortælle dig, hvorfor. Sådan set spiller de selv. Vi er i gang med det ugenlige band af mås. Jeg gik til Sunset. En gang Tobi, han arbejdede. Han var ikke på arbejde. Men så bestiller jeg min yndlingsburger på det var en tidspunkt. En Herford Bearnaise. Klasse burger.
kommer hjem og skal til at sætte tænderne i den her rigtig saftige, store bøf. Der var lige en ting, der manglede. Det var en fucking bøf. Der manglede en bøf i mit Herford Bayonnaise. Og så kan jeg kigge over på Tobi, og så svarer han mig, det er ikke første gang, det sker. Det er unge mennesker. Men det er sjovt, at man kan tydeligt mærke forskel på et burger med eller bøf. Det var stærkt. Hvordan kan man ikke lægge bøf i? Man kan ikke mærke det, ikke? Det kunne jeg jo. Jeg bider i det. Det går sådan, ikke en bøf af. Så er det, hvis du står og så der sådan smider 1000 hvad hedder det, take-out ud i løbet af en dag. Det er dårligt coaching. Det er det. Rigtig dårligt service. Det er det. Sådan noget rart for smidt coaching. Ja. Karaktererne er en coaching, er det sådan set. Du kan sådan føre en tur. Mås, slå. Overvej, det er virkelig Det var også rettet på mig, den her. Og hvad så? Det var noget, hvordan der var coach i. Hvad for en super? Hvad for en super? Eller ikke coach, men offensive coach. Ja. Altså, andet år med Ryan i hans system. 3-2. Ja, det er jo. Så var det ikke bare sådan, at de 3-2. 3-2. Ja. Så det var det brede, jeg skulle have med. Altså, så skulle man på det træls, men siden det, og så lavede det sådan til tiden, eller det var primært for folk. Det var sådan vildt. Det var en menneskefejl. Ja. Jeg fik en brioche, eller en kyld. Men frisk er det. Ja, det er løgn. Jeg har ikke boykottet sådan set. Jeg har boykottet sådan set til Anders. Så sådan noget er problemet også bare, der er ikke så mange af det. Sådan set. Så man skal sådan mere ville det, når man skal det. Ikke vil jeg også. Nej, ikke jo. Der skal du bare. Eller Anders, der skal du godt nok ville det for at tage sådan. Jeg kan godt lide det, fordi jeg synes, deres brød er lækkert. De der ciabatta-brødagten er lidt hårdere, og jeg synes også, du får meget for pengene. Så er jeg også personlig fan af, at det er faktisk noget, de har. Det synes jeg er lækkert. Ja, Pepsi er faktisk noget. Det er godt lide. Det er lækkert. Det står ind. Og så også, når du bestiller takeaway for en flaske sodavand. Det er også helt genialt. Ja, det er også fedt. Ikke det der... 20 gange nemmere. Ja, 20 gange nemmere. Jeg synes altid, sådan en McDonald's-skole, den er sagt så flad. Altid. Og det der med, så hvis du har bestilt 2 sodavand eller 3 sodavand, ikke? Hvor mange biler har mere end 2 kopholder? Ja, det er ikke mange. Så skal der altid sidde den der... Og, hvis man ligesom mig, jeg er sådan lidt ømmer over min bil. Så jeg er sådan... Jo, faktisk, min har faktisk 3. Altså, din har 3? Ja, det har han faktisk. Det er så nok også det eneste udstyr, min har som din ikke. Ja. Og det er så nok også det. Jeg har 6 kopholder i det hele, men så skal jeg til at bag i. Min er, den er også sådan midten der mellem sæderne. Jeg er sådan en lille. Så kan du... Ja, den der lille bitte en, som... Nej, der er 2 deroppe, og så en hernede bag ved gestangen. Ja, jeg skal vide. Har du god podcast? Prøv et nyt spil. Ja. Skal ikke lige lave en jingle til et nyt spil? Det hedder Hvem i dette rum? Jinglen kommer her. Hvem i dette rum er det, der står på kortet? Det var godt nok ondt i mine ører, det der. Jeg kan mærke, at jeg starter. Det kan være, at det er autotune, som man kan redde. Jeg ved ikke, hvordan det ja, det ikke godt at være. hver gang. Okay. Hvem i dette rum vil være bedst som programværk på tv? Programvært? Ja, på tv. Det er i hvert fald ikke ham, der lige laver ting. Men du må også gerne... Der er forskel på, hvad programvært og så jingle maker. Ja. Det ene udelukker lidt det andet. Jeg ved ikke om det. Jeg havde lyst til at sige Tobi, men jeg ved bare, at du står lige så Og så kommer den tilbage, og det er det, du sigter. Tobi vil også blive cancelled efter en halv time. Så har man det ikke. Ikke Tobi. Nej. Det vil være fedt. Jeg siger mig selv. Ja, ikke for. Det skider på. Jeg siger Frederik Vass. Ikke for kanalen, der har lavet det jo. Altså, de skal lige til at finde en ny igen. Men det går også an på, hvilket slags tv. Frederik Vass, han er så ordentlig. Hvad? Frederik Vass, han er så ordentlig. Så derfor stemmer jeg på ham. Ud fra, at han har en hackerstil på, så kan jeg ikke stemme. Selvfølgelig. Det vil sige Snake. Snake? Hvad kan du sige det? Du siger det. Jeg har lige sagt det. Ja, jeg må så se. Snake og sådan noget. Sådan et madprogram, eller sådan et eller andet... Hvis vi kan godt spise det, så er det ikke. Altså, jeg tænker mere sådan noget sportsindlæg. Ja, sports. Jeg tror, det er fordi, jeg lige har set det der chef-tv-program, der er på Netflix. Og det er bare sådan... Det er ham der spiller Happy i Marvel. MCU. Nå ja, John Favreau. Ja, det er sådan et chefprogram, og det eneste han laver, det er bare at besøge restauranten, æde deres mad. Ja. Der er ligesom det der, hvad fanden var det hedder der i Danmark? Tog det grillbar eller sådan noget? Det er vel ikke rigtig vært, er det? Det er selvfølgelig vært i det. Det er lige det segment, der snakker. Ja, det er rigtigt. Men det er ikke kun internet.
Jo, YouTube. Var det ikke en TV Midtvest. Jeg troede, der var et eller andet, jeg havde set til Nord. Supermoderator. Hvem stemmer du på? Ja, hvis det er sådan noget sportsret, så kan jeg godt se det dig. Okay. Hvor er der en good shit. God kvæles hjælp på Ja. Så lige hun fik hjertestop. Hvad så lige det? Skandinaver. Ja, står der med på. Baby, det er det rum! Kunne finde på at ødelægge de elektroniske apparater lige før garantiens udløb. Blot for at score nye produkter. Altså, når det er noget med at ødelægge elektronik, så er det ikke gjort op. Ja, men kun for... Ja, men af den grund... Altså, jeg kunne overhovedet sgu. Ikke at ødelægge på grund af, at nej, men udløb. så ødelægge din controller før. Ja. Og så vil du så... Ja, det er lang tid, jeg ødelægger. Lol. Ja. To vil han kunne fandme over godt. Ja, jeg har lige købt en mikrofon i år, og så har jeg godt på, at jeg brugte den her 2 gange. Jeg kan lige hen og bytte over den, fordi den... Ja, det tror jeg faktisk. Den larmer lidt. Så kan vi godt finde på. Jeg har faktisk en lille historie. Jeg havde på et tidspunkt købt et sådan sæt, hvor man fik et headset og keyboard og mus med i en. Og så headsetet duede desværre ikke. Jeg ved ikke, hvad der skete. Men så fik jeg så, da jeg skulle ind og bytte, eller sagde til dem, at det ikke duede, så fik jeg så pengene tilbage sådan for hele sættet, og ikke kun headset. Og så købte jeg et helt nyt headset til sammen. Så fucking 20. Så fik jeg gratis keyboard og... Ja, så jeg skrev bare systemet. Hvorfor fanden gav de det også alle penge? De kunne ikke dele op, eller? Det tror jeg ikke. Jeg tror bare, når det var en hel sæt. Så skulle de jo bare bede dig med det hele. Faktisk sjovt, nu har jeg lige mødt min far. Min far har faktisk også sådan en historie for det der. Han var i Elgan, og så skulle han i blender. Og så går han ind i Elgan, der har sådan en hylde med demovarer, som man så kan købe. Og så hiver han så en sælger hen, og så spørger han, hvad de her demovarer, har jeg stadig garanti på dem og sådan noget. Ja, det havde han. Og bare sådan, han tester lige tingene af, og så kan han mærke på den her blender, som han kigger på. Der virker en knapperne. Så hvad gør han? Han køber den til den her outlet-pris, som er over halv pris. Ja, kan han lige over hvilket, køber lige de fødevarer hans brug, og så køber han tilbage til Elgan og siger, knappen virker ikke på den her. Så får han lige... cheat the system. Ja, det kunne jeg ikke. Altså, jeg kan også lige fortælle historien om vores TV. Jeres TV? Vores TV. Ja, den har vi jo. Og det er ikke mig, men min søde far kæreste, som er så godhjertet. Tror hun lidt. Det skal jeg til. Skulle der kippe? Vi havde købt et tv. Vi har givet 5.000 for det eller sådan noget, ikke? På sidste års model eller andet. Og kommer og henter det her tv igen. Og har lagt trailer hele lortet og henter tv'et. Og lige det vi smider det op i traileren, der kigger jeg på kassen og siger, det her det er ikke det samme. Og så tænker jeg, ja, så må vi heller ind og have det her LG. Og så endelig i gang, hun flipper fuldstændig ud, og vi skal fandme have vores LG, og det er fandme lort det her. Og så roligt, nu kigger vi lige på, hvad det her tv det er. For at gøre en kort, en lang historie kort, så var det et sprit ny 2023 eller 2023 8K Samsung TV 72 tommer, tror jeg det var. Altså til 36.000. Som min kæreste så får overtalt til, at vi skal bygge til vores 5.000 til. Jeg i den dag i dag er stadigvæk fucking træt af, at jeg bare sagde, den har jeg kørt. Den har jeg lige været kørt. Ja, det kan man jo også godt have, det får man ikke se. Ja, og så har man set godt. Ja, nu sidder det der så. Men vi var faktisk inde og læse, og sådan der, fordi at når du henter varer, så har du lige så stor ret til at sørge for, at det er den rigtige vare, du udleverer. Og de kan faktisk sige, at der er ret for det. Men jeg kender sig ikke med arbejde, som han har sagt. Ja, nej, det sker sikkert også. De har en kasse, hvor de har sådan nogle sager med. Og hvis de ikke kan finde det hjem, så bliver det reguleret ud, og så har de en tabskasse på. Ja, jeg ved ikke, hvor mange. Ja, jeg har fortrudt det længe, for vi har ikke haft den problem med det derfor. Så vi har nu. Vi har stadigvæk en sag kørende med LG. Hvad så? Jeg ved, der er fejlbillede med belysning bagved. Så der kan sådan nogle... Du kan ikke rigtig se det. Altså, det er ikke noget, der irriterer mig, men de irriterer i det grænseløst. Hvis skærmen er meget mørk, så kan du godt se, at nogle områder af skærmen er lidt lysere end den. Hvis du kigger godt efter, kan du se det, men hvis du ikke ligger... Det er ikke ligesom en pixelfejl, hvor du har sådan en pixelfejl, en lys pixel. Nej, det er jo det, det er sådan noget, der går lidt helt. Endnu et rain. Let's go. Næste kort. Ja, så. Det tror jeg, Er det mig, eller hvad? det blev det. Fuldstændig. Nu se. Han var den her. Ja.
Så må du lave den ikke. Ja. Hvem i dette rum? Ja. Så først du fik et stroke eller eller andet. Nå, nej, det er sådan, når man lige DJ'en der. Ja, det er det. Hvem i dette rum er mest kinky i sengen? Okay. Det er simpelthen så er det bare 4 gutter. Ja. Der er jeg måske lige læst den først, og så lige sprunget den over. Okay. Jeg synes, de kan noget. Ja, så jeg synes, at du skal have lov til at svare først. Altså, nu har jeg jo ikke været i seng med jer alle sammen. Det er fucking sjovt sagt, det der. Men! Nu har jeg jo... Jeg har hørt nogle historier fra Tobis sexliv, og det lyder rimelig vanvittigt. Så bliver jeg sat stille over. Fra single-dagen i Sørbølsgade. Så synes jeg, vi skal have historie. Så synes jeg, Tobi skal have lov. Det kan ikke komme ud på den her. Det er forum. Nej, det bliver holdt i en voksen udgave. Ja. Lagen bag lukket der. Ja. Hvis du har noget, du selv vil vide, sæt det nu. Jeg har ikke noget. Der står jo reglerne, at man skal svare. Jeg svarer spire, så. Okay. Står der det? Jeg tager det. Det tager jeg også mig så. Okay. Selvtillid. Okay. Gå lige ud og kigge i vores telefon. Det er klart. Det er klart. Det var Black Mamba Free. Jeg så sådan en mulig gang, hvor et lifehack det ville være, at hvis man skulle gemme kroner til sit sexskunden, så skulle man bare sætte en brandalarm ovenpå. Så efter det, så er jeg sådan gået og kigget på folks brandalarm. Det er derfor, der er sat lige ud. Men det var bare så genialt, og så var sådan, jeg skal lige tjekke den brandalarm. Den brandalarm, den sidder nogen, den skal lige kigge. Nu har du læst først. Ja, jeg har næsten så læst. Jingle. Ja. Du fik stået det godt. Hvem i dette rum er villig til at betale mest for et par jeans? Altså, jeg kigger på jeans kongen, Mås. Ja, det går jeg tænker også på. Jeg har faktisk ikke jeans på i dag. Hvad fanden? Mærkeligt nok. Sindssygt. Det er der ikke morgen. Også den eneste dag, Fred, han ikke har fucking løgnbukser på. Så er... Nej, det er det ikke. Det er det samme som det her. Det er det samme bukser, som jeg har på. Ja. Ikke de samme som det er ens. Hvad fanden har jeg andre bukser på? Det er... Jeg kan love det her joggingbukser. Hvad har du på? Jeg kan ikke se. Det er en god podcast her. Det er ikke stretch. Det er bare performance-penge. Det er også joggingbukser. Men det er klart. Ja, det tror jeg. Ja, det vil jeg sige. Det tror jeg. Så er det ikke noget. Nå. Hvem i dette rum har været inde på en politistation flest gange? Nogen af os har været inde på. Jeg har ikke. Jeg har ikke lige stoppet på tiden. Så fik du lidt lov til at øve dit svensk der, eller? Hey du! Vær rolig, det gør ingenting. Hey, og din part så svag. Det er fordi, det var 2 mænd i bilen, og så en kvinde i bilen. Og også fordi kvinden, hun skulle ud og åbne op, så som bort, så vi kunne parkere. Så holder politiet bare lige bag ved os, og så spørger de, kvinden, kender du dem inde i bilen? Ved du, hvem de er? Så de tror, vi er traffic. Kører hvor hun holder, og så kommer der sådan 3 mennesker ud af den der politik. Ja. Du skulle tæt på, at de opdagede det så. Ja, shit. Men jeg sagde, hun skulle lyve. Ja, det er godt. Det var en lille sexoplevelse, vi snakker om. Tomen. Så er lort, så varer vi, at du var en... Så er lidt tøs op. Sexfald. Politistation, ja. Det har jeg ikke. Så jeg siger Mås. Jeg tror også Mås. Så ikke. Det er også uendeligt flere gange, jeg har været på det. Men en gang, det var faktisk fordi, jeg svarede med telefon. Ja, så min telefon. Hvad med den anden gang? Den snakker jeg. Nå! Jamen, så er den jo ligesom lukket. Ja. Så får han en telefon, der er en, der har lagt. Er det mig så? Skal jeg lave en jingle? Selvfølgelig skal det. Hvem i det der rum? Okay. Så må vi lige tromme ind på alle lyder. Yes. Alle 16. Det er højt sat. Hvem i dette rum var ganske givet det mest besværlige og højt råbende barn? Ja, det er nok Snake. Kigger meget ind på Snake. Det er nok klart. Ja, det vil jeg sige. Jeg var i hvert fald det, man kalder en råd. Du er en råd. Stadigvæk. Men det var. Jeg tror, det var vokset fra det. Er vi alle sammen enige om det? Ja. Det tror jeg ikke, der er noget. Den giver lidt sig selv. Jeg prøver igen. Hvem i dette rum plejer rent faktisk at lytte til sikkerhedsinstruktionerne ombord på flyet? Jeg vil godt sige, det er ikke mig. Det er i hvert fald ikke mig. Det er vi tre. Gør du det? Ja.
I hvert fald lige, jeg havde ikke tæt, men jeg har ikke lyd i, og så er jeg lige af, og så plejer jeg lige at kigge bolderen. Safety first, børn. Det var Thomas. Ja, for mig. Det er det folk, det er den mest stedige. Ja, det er jo spor, så vi har taget velkommen. Mest stedige. Ikke i dette rum. Så argumenterer for, at han ikke er i rum. Ja, det kunne man selvfølgelig. Jeg glemmer aldrig, dengang vi spillede Best of Bøsser. Og han skulle sige, du var iskasnaven. Altså, iskasnaven. Ja. Der blev han nemlig galt. Sådan er det. Hvad med stadig? Det kunne han godt eje. Jeg synes jo fandme også stadig. Ikke lige så. Der er sat nogle punkter. Jeg vil sige, når jeg har hørt I to diskutere, så Tobi der først siger, jamen du får den. Du får den, ikke? Det føles jo ikke. Nej. Du vinder jo kort. Du vinder, fordi du er syg. Jeg er ikke et fucking svin. Du er fucking svin. I knækker ikke 3 på 3 på de kort. Jo. Nej, jeg havde det med fyld. Ja, det er rigtigt. To så vender vi spændt på vores sygegave. I dette rum. Jeg har flest huller i tænderne. Har haft Flest huller i tænderne. Har haft listet. Det tillader mig at sige mig. Jeg har en fucked up nu. Jeg er jo født med tæben, der sidder lidt længere fremme. Flexer det lige. Ja, okay. Ja, helt kæft, den følte jeg hørt lidt længere frem kæft, så der er jo ned i tænderne. Det er huller i tænderne. Jeg ved godt, jeg skal have lavet nogen, fordi jeg flækker nogle gange med det tænderne. Det er ikke det til at sådan. Kunne godt være det jo ikke. Det tror jeg ikke. Kurs også en. Jeg har faktisk ikke. Jeg har 4. 3 under. Ja, så vinder jeg, jeg har. Også bare huller af... Ja, det er bare huller af... I dette rum. Har du faktisk en galt? Nej, det kan jeg ikke. I hvert fald bedre end Tobi. Kan gøre sig kortest tid klar om morgenen. Jamen altså, man kan argumentere for, om så længe hovedet gør sig klar. Ja. Kan vi ikke lige tage, hvad er din morgenrutine? Gå op på toilettet og børste tænder. Drikke måneder. Det er jo på, og så tøj og afsted. Det er for kort om min. Min det hedder at stå op, gå i bad, børste tænder, tøj, lufthundene. Det er ikke også klar. Det er det ikke. Nej, så jeg går i bad og børste tænder og tøj. Du bruger slet ikke tid på at sætte hårdt eller noget. Det er så træt på. Prøv at se. Effektivt. Jamen, det er rigtigt. Hvad gør du? Jeg står op, går i bad, så spiser jeg lige lidt. Og så tænder jeg sætter hårdt. Så er det det. Det tager nok en 20. Det tager nok en 20. Det er så også noget. Ja, det er med skud. Det er rigtigt. Så har du bare så bare går det ud. Jeg vil sige, rundt og regne sammen i 10. Det tager mit ud. Jeg kommer klar. Det plejer jeg. Når du heller ikke i bad, eller? Jeg plejer at gå i bad om aftenen. Jeg kan også gøre det. Ikke efter jeg har lagt og sov, og jeg ved bare, at man klør sig selv i røven, og sover, og den ligger og sveder over det lyne. Ej, jeg kan simpelthen ikke... Det er ikke, hvad han troede, det er noget, han ved. Gå op der. Ej, det skal ikke rundt. Jeg skal i bad hver morgen. Ej, det er sådan, det er lige hvordan det passer med det. Altså, det står mellem, jeg vil sige, det står mellem Anders og Så. Nu har jeg så sagt det. Jeg tror, det ikke var det hurtigst. Jeg ligger også lidt sådan lidt. Det ligger godt. Vi går vi alle sammen. Vi ligger i sengen nu. Det er en vågner i næste år. Bare stop. Jeg er i bad nu. Det var sgu da lækkert. Det er sgu da smart. Det er en pakke. Hvordan får det så en bad? Hvad er det ikke det? Grund til at komme for sent. Jo. I hvert fald en undskyldning. Ja, eller ned ad døren. Lav en kar, det kan fandme betyde mange ting. Nej, det kan det. Mickey. Men det er helt vildt så meget, han kom for sent. Eller et år, hvor han kom for sent hver dag. Nej, vi blev sådan overrasket, hvis han kom til tiden. En gutter, mand. I dette rum. Ja, tak. Kunne finde på at gifte sig på pengeskud? Det kan to. Ja.
Jeg køber. Det kan tro godt. Det er altså... For the right amount. For the right amount. Hvad vil du helst? Gift dig med Jennifer Lawrence, ren kærlighed, eller gift dig med Ugly Betty på hendes værste for 1 million? Ej, endnu altså. Så tager jeg Jennifer Lawrence. Men hun er broke. Jennifer Lawrence er broke. Ja, men han tager jo stadigvæk den lov. Så tjener han bare lidt penge igen. Rigtig meget. Rigtig meget. Yes. Det er jo min 3. Jeg tror faktisk, det er Woo! Det der var. Sikker vinder. Er det godt? Ja. Det ved jeg ikke, man står stadig. Du får den, du ved. Man står stadig. Se, nu går han i gang derovre. Nu får! Yes. Tak for det. Så kom. Så fucking kom, man! Kom, man! Vi slutter lige med en podcast. Ja, du er livestreamet på YouTube. Ja. Vi gør det med. Ikke mere sniksnak for denne gang! Sæson 2, afsnit 2. Ikke mere sniksnak for denne gang.